det er, hvad sker der på længere sigt, når det er, man åbner, eller man dropper de her kapitalrestriktioner. Hvad sker der så? Vil alle folk tage deres penge ud, og vil bankvæsenet så rase endnu mere sammen, end det er, og får man så brug for endnu mere hjælp? Vi hører tit, at respekten for skolelæreren, parkeringsvagten og buschaufføren er faldet. Men rent faktisk er Danmark et af de lande i Europa, hvor en stor del af befolkningen vil have respekten for autoriteterne tilbage. Det skriver Kristeligt Dagblad. Ifølge en undersøgelse er andelen i Danmark steget fra 33% i 1999 til 63% af befolkningen i 2008. Ifølge Uffe Østergaard, der er professor i europæisk historie på Handelshøjskolen CBS, er forklaringen, at Danmark er det land i verden, hvor nedbrydningen af autoriteterne er mest fremskreden. I Danmark er man gået et skridt længere end alle andre i retning af populisme og mistænksomhed over for autoriteter. Derfor er der en reaktion til fordel for autoriteterne i Iran. 2 brødre fik i går 3,5 års fængsel hver for at have modtaget undervisning i terror. Og når de skal afzone i de danske fængsler, så venter der dem et helt særligt program. Det hedder afradikalisering, fortæller Ina Eliassen, der er kontorchef i Kriminalforsorgen. Det foregår rent praktisk sådan, at man helt nøje vurderer, hvad er det for en dømt man har, og hvad er det for nogle metoder, vi har at vælge mellem.